Hej alle sammen, i dag vil jeg lave en ting, I ikke vidste om mig, og imens vil jeg spille noget Movistar. Så den første ting er, at jeg har virkelig stort temperament over for mine forældre. Den anden ting er, at jeg er virkelig streng. For nogle mennesker er jeg. Den tredje ting er, at jeg bor i Sjælland. Den fjerde ting er, at jeg siger ikke, hvor jeg bor officielt. Den femte ting er, at nogle folk synes jeg virkelig grådig. Og sådan hader mig. Og jeg vil virkelig gerne have, at jer derude vil respektere mig, som jeg er, og vil støtte mig. Den femte ting er, at jeg virkelig hader at få leverpostejsmad med, når jeg går i skole. Fordi næsten alle sammen, de hader sådan leverpostejsmad på min skole. Så jeg sidder sådan i et hjørne, hvor der ikke er nogen, der ser, hvad jeg har med. Og jeg har ikke så mange venner heller. Og jeg får mest venner på Skype. Som I kan se, jeg hedder Kawaii 11. Og venner ind på Movistar. Og så får jeg så også virkelig gode venner, som Sissi. Men jeg kan ikke komme på mere, det kan være, at jeg laver en del 2. Hvor I kan se det, og altså høre flere ting om mig. Jeg håber, I kan lide den her kort video. Ciao!